God dag alle sammen, jeg er Provensis, og dette er min setup video. Og dette er min hund. Ja, yeah. Hund. Og dette er min Playstation. Nu viste jeg lige der, okay, ikke noget. Playstation 3, den første version, der er udkommet. Og dette er mit TV, hvor der kører MTV lige nu. Nej, The Voice for helvede. Jeg plejer med ikke at se The Voice særligt tit. Jeg ved ikke hvorfor jeg gør det lige nu. Det er en Philips Torch 37 tommer. Her kan I se min mus. Der lyser lysort. Det er en Logitech. Et eller andet. SteelSeries keyboard. G6 V2. Og dette er min computerskærm. Vi se, så optager jeg lige nu med den. Goddag. Optageception. Ja. Dette er min super dejlige computer fra Shark Gaming. Let's see inside it. Det er denne pænt, hva? Det er denne pænt. Jeg kan godt lide det. Det er pænt. Hvad fanden sker der? Det var denne pænt. Den er fra Shark Gaming. Den kører rigtig godt. Og har også kostet de hvide øjnene. Og det er min mobil. Nokia Lumia 710. Ja. Sådan ser det ud. Ud. Og nej, jeg er ikke Spanien-fan. På nogen måde. Jeg er bare tit i Spanien. Jeg er bare tit i Spanien. Det er det, jeg vil sige. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Men sådan er det. Det må være det for denne gang. Rod. Gamle computer. Ja. Subwoofer. Mega mange ledninger. Mine ben. Skraldespand. Adios.